Hey du, jeg kom til at tænke på, nu er jeg sådan gennem min iværksætterkarriere, eller hvad man nu kan kalde den, så har jeg jo købt og solgt virksomheder efterhånden en hel del gange, ikke? Og jeg kom bare til at tænke på, at flere gange, der er solgt eller forhandlet med større virksomheder, og fælles for dem, det er, at de som regel har nogle professionelle forhandlere til at hjælpe dem. Det kan være, at virksomheden er så stor, så de har deres egen fans, en kaster business developer, eller det kan være, at virksomheden har en dygtig erhvervsadvokat, som også er god til at forhandle osv. Og jeg fik lyst til at lave den her video, fordi at, det er sgu meget rart at vide, hvordan sådan noget foregår lidt. Det er ikke fordi, jeg går i detaljer med alle tingene, men der er nogle fælder i hvert fald, som man skal være rigtig, rigtig varsom med. Og det gælder faktisk også, hvis man for eksempel køber hus, og man kan komme ud for det. Men ting er, altså lad os nu antage, du har en virksomhed, og den er du egentlig glad for. På et eller andet tidspunkt, så kommer der en større spiller, professionel, ordentlig spiller, og gerne vil købe din virksomhed. Det første, de vil gøre, hvis de ellers er hardcore, det er jo et eller andet sted at spørge ind og rose. Ej, dejlig virksomhed, ser godt ud. Og alt det er jo med til, at der bliver en god stemning iblandt parterne der, og man bliver stolt, og ja, det er jo også en dejlig virksomhed, og så videre, ikke? Og så begynder der at komme over i, hvad skal sådan en herlighed koste, og der kommer en pris på bordet, og personen ser lidt chokeret ud, og der vil være lidt frem og tilbage, og du ved, og så går forhandlingen en lille smule i gang, ikke? Altså, der vil man sådan, måske vil forhandlerne allerede det at sige, nej, der vil jeg så langt fra hinanden, og sådan. Og så afbryde kontakten. Og det er så der, at man mange bliver bløde i knæene, og bliver sådan, ja, okay, det kunne da også godt være, at man har findet en løsning eller noget. Man tager fat i virksomheden igen, eller de tager fat i, hvis man har is i maven, og man snakker videre. Og man får prisen lidt ned, og man får snakket lidt om nogle forhold og sådan. Så nu er prisen allerede, lad os sige for sjov skyld, at den startede med 10 millioner. Nu snakker man måske 8 her. Okay, 8 millioner, og det lyder spændende, og virksomheden de vil sætte deres eksperter på at sidde og udspørge medarbejdere og alt muligt andet. Og det vil sige, at den købende part bliver rigtig kloge på, hvordan virksomheden hænger sammen. Og der kan det jo sagtens være, at det ender, at den store virksomhed finder ud af, at det kan de sagtens selv finde ud af, at tage alt det know-how, de har fået ved at sidde og snakke med medarbejdere, kigge i businessplaner og alt muligt andet. Og så hører man ikke fra dem mere, og så ser man dem så som en konkurrent på markedet med den dejlige nye viden, de har fået. Det er en af mulighederne. Og det er svært at gøre så meget ved som sådan. Man kan underskrive alle mulige ting, og man kan selvfølgelig lave det der non-disclosure osv., men man kommer ikke udenom, at den anden part jo får en indgående viden til, hvordan tingene fungerer. Så hvis man er bange for det, så skal man nok ikke overhovedet sælge egentlig. Men der kan så ske det, at de vil gerne fortsætte. Så skal man over i det, der egentlig hedder en due diligence. Og det vil altså sige, at det er sådan en fase, hvor man lægger alle tingene på bordet, hvor man skal lægge kontrakter på bordet. Hvad er det for nogle forpligtelser, din virksomhed har over for andre medarbejdere? Hvor mange medarbejdere er? Hvordan ser deres kontrakter ud, for eksempel? Hvilke kunder er der i forretningen, ikke? Og hvilken sikkerhed er der for, at de er der fortsat? Hvilke leverandører er der? Hvilke forpligtelser er der i forhold til det? Hvad skylder man i banken? Og hvad ved jeg? Det vil sige, at man lægger hele det der på bordet. Og hvis de er rigtig snu, så begynder man også i den fase at sige mig, hvis vi tilfører det 2 millioner kroner i kapital, hvad vil I så gøre ved det, og så videre. Det kører man et stykke tid, det der, og det gør, at man spilder en frygtelig masse tid. I hele den fase håber modstanderen, at virksomheden går i stå, hvad der også ofte sker. Fordi at sådan en fase er meget intensiv. Man hyrer en advokat, der koster penge, man skal snakke med advokaten, man skal snakke med modparten, man skal fremskaffe millioner af papirer og pis. Og det bruger man en frygtelig masse tid på. Jeg prøvede det med til Danmark en gang, der ville købe en virksomhed af mig. Og det kostede 300.000 kroner alene, den advokat, jeg skulle have til at fremskaffe alle mine ting og sikre, at jeg ikke fik taget røven. Så kører hele den fase der. Når man så er kommet igennem den fase, så kommer den snu forhandler tilbage og siger, prøv at høre, kære venner. Det var jo slet ikke, som de sagde, det var. Er du sindssygt? Se den kunde der, lægger 25 øre mindre, og puha, den medarbejder har 6 måneders opsigelser, det er jo en kæmpe liability, og
eller forpligtelse, og så videre, og så videre, og så videre. Produkterne selv er ikke lige så godt, som de regnede med, og så videre. De vil finde hver en lille stump. Og så sidder man der, og efter den samtale, så er hjertet helt nede i kulkælderen, og man sidder og kigger på den rygende ruiner, det man selv synes var en god virksomhed. Men man kunne måske egentlig godt se, at han har ret i, at det er det, og det er det, og man fandt måske også nogle ting, man ikke lige havde været så helt åben om, og hvad vil jeg? Så forhandleren siger, vi skal et helt andet sted hen, hvis vi skal snakke videre. Men ved du hvad, sæt jer ned og tænk over det og vend tilbage. Det, der så ofte sker, det er så, at man tænker over det, og godt kan se, at det er jo egentlig rigtigt nok, og de 8 millioner måske også i overkant, når man vender tilbage og foreslår 7, og de andre foreslår 6, og man ender på, lad os sige, 6,5 millioner nu. Man går altså fra de 10 til de 6,5, og så står man så glor på det. Nå, og det så er overstået, så tænker man, thank god, at man laver håndslag på, at det er sgu prisen, du, og alting er fandme, som det skal være, og så videre. Og så begynder man følelsesmæssigt at flytte ind i sit fine nye hus, man skal købe, og overveje, hvilken virksomhed man skal lave bagefter, eller den fyrstelige løn, man er blevet tilbudt, hvad skal den bruges til, hvilke dejlige ferier. Man begynder sådan at småprale over for venner og familie med, at der sker snart noget spændende her, og så videre. Så man er følelsesmæssigt fuldstændig afhængig her. Når så det er fået lov til at ske, så kommer forhandleren tilbage, og han er død ærgerlig. Jamen altså, for satan, vi havde jo ellers en aftale om 6,5, men økonomichefen i den virksomhed, han er sådan en røvhul. Nu kom bad guy på banen, og good guy, det har vi at snakke med hele tiden, ikke? Bad guy kommer nu på banen og siger, og han vil ikke, og det er helt i ruin, og jeg ville så gerne, men jeg kan jo ikke, kan I nok forstå, bestyrelsen eller økonomimanden eller hvad, jeg har sagt nej, det går simpelthen ikke, at vi har ikke pengene til det der og så videre. Så vi må desværre afbryde forhandlingerne. Nå, det er ikke, bare siger det så, den sidder lige i kæberøster. Man sidder, ikke, og vennerne begynder at spørge, hvad sker der, og lillemor, der er blevet lovet en diamant af halsbånd, havde han her sagt, og hvad helvede jeg. Alt det der, det er down the drain, når man kigger på sig selv og tænker 6,5, og det, penge, man kunne smage dem simpelthen, ikke? Og det, der så sker ofte, det er jo så, at man vender tilbage til virksomheden og siger, er der dog ikke noget, vi kan gøre? Og efter de vender tilbage, siger, det bliver svært, men jeg kan godt gå op til røvhullet. Og så kommer man tilbage fra røvhullet og siger, røvhullet vil give 3. 3? Altså, for satan da, mand. 3, mand. Altså, det dækker jo hverken det ene eller det andet, men man er følelsesmæssigt virkelig ude at hænge. Og man, for fanden, mand, jeg troede, vi havde 6,5. Ja, jeg ved det, altså, men der er ikke de penge i kassen. Og der er også det, at det er galt, og du kan nok se konjunkturerne derude, og fremtiden er usikker, og bla, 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 bla. Og lang historie kort, det ender med, at I bliver enige om, at det bliver, det, I kan lave det her for 4,5 millioner. Men så skal man altså også kigge på kontrakten. Så kommer kontraktskrivningen i gang. Og nu er man endelig begyndt at sige, thank god, man, 4,5, kæft med, det er ikke godt. Men det, efter skat, man sidder man tilbage med 2-3 millioner og så videre, det er jo også penge, og alt kommer til alt, og jeg har jo solgt den op i mit hoved, og virksomheden er faktisk også begyndt at gå dårligt, for jeg har ikke lavet noget andet de sidste 3-4 måneder, end at rende rundt og snakke med advokater og forhandlere og alt muligt andet. Så kommer kontrakten, og det er sådan en motherfucker her, man har dårlig råd til en advokat på det tidspunkt til at hjælpe sig, og der er fyldt med klausuler, kattelemmer og alt muligt andet. Lige pludselig, så er de 4,5 millioner blevet til 3 millioner, hvor de sidste 1,5 million, det er performancebaseret, hvis virksomheden når nogle bestemte mål. Man er selv bundet i 3 år til virksomheden, det har man jo slet ikke lyst til, men på den anden side, hvad fanden gør man? Og så får man måske endda 1 million om året, i stedet for 3 i hånden, og så videre, og så videre. Og for øvrigt, og bla bla bla, så kommer det alt det ind. Så man starter ud med at tro, man skal have 10, og ender, hvis man er en dårlig forhandler, med måske faktisk at sælge virksomheden for 3 millioner. Jeg har hoppet på den flere gange, må jeg erkende, og andre gange har jeg ikke gjort det, men det gode, kan man sige i dag, det er, at når jeg starter en forhandling med nogen, som jeg ved hvad de laver, jamen så ved jeg, at hvis vi starter med at sige 12,
så er det fordi, jeg vil have cirka 6 millioner kroner for det. Og så skal jeg kæmpe hele vejen ned, så den bliver slicet. Og så være klar på, at den kontrakt til sidst, der, ikke, den kan være rigtig grim. Og den skal man altså også have råd til en advokat på. Det var bare lige et par hurtige hopsi-hopsier, som du måske kan bruge. Ha' det godt. Hej du.